velkommen til den her video på vores kanal. Der kunne vi. Ja, der kunne vi. I dag skal vi lave en Q&A. Jeg har nogle spørgsmål. Som Gabis mor har skrevet. Yes. Okay, det første spørgsmål er, hvor gamle er I? Jeg er 10. Jeg er også 10. Jeg føler alle her som mig. Og jeg kommer ikke til et fødselsdag. Jeg er der ikke til et fødselsdag, fordi jeg skal til Ruders. Okay. Det læser du. Okay. Hvad er jeres livret? Min livret er pizza. Min mors pizza. Nej, min livret er durum. Min livret er min mors pizza. Er den zoomer ind på Motivation? Den kommer sådan en Google-ring under Motivation. Okay, næste spørgsmål er, hvad tid går I seng? Jeg går i seng ved 8-tiden, tror jeg. Ja, jeg er meget træt om morgenen, så min mor sagde, at jeg skulle gå i seng tidligere, så... Men jeg går i seng 20! Så jeg skal ligge i min seng klokken 12:30. Din tur. Kan I lave mad, og hvad for noget kan I lave? Jeg kan godt lave mad. Det kan jeg også. Men ikke alt. For eksempel ikke aftensmad. Jeg kan lave pandekager, jeg kan lave toast, og jeg kan lave scones, og spaghetti bolognese, og lasagne. Det er vigtigt. Hvad kan du lave? Jeg kan lave toast, pandekager, salat. Og jeg kan også lave durum. rugbrød, og madpandekager, og kan ikke rigtig komme i tanke om noget. Det er meget. Så Næste. Hvem er jeres yndlings-YouTuber? Jeg tror, det enten er Naja Mønster eller Rasmus Brohave. Vi må vælge 3. Eller spørg Kasper. Nej, Armin. Så har du valgt 3. Min yndlings-YouTuber er Rasmus Brohave, Julia Sofia og Armin. Yes. Jeg kan godt lide Naja Mønster, fordi hun er så mærkelig. Okay. Det er ret godt gået af en 6-årig. Hvem er jeres yndlingssanger? Hvem er din yndlingssanger? Jeg tror enten det er Johnny Orlando, Wafande, eller... Det var svært. Eller... Hvad hedder han nu? Rasmus Sebak, det er det! Min yndlingssanger er Rasmus Sebak og Wonder Witchin. Du skal vælge et rigtig gøre. Og Christoffer. Din tur. Der står godt nok KM, men der skal stå, kan I synge? Nej. Okay. Sidste spørgsmål vi har. Det kan være, vi laver mere på den. Har I en kæreste? Nej. Vi er alt for små. Jeg havde godt nok en, da jeg gik i dagpleje, men nu har jeg ikke mere. Der tænker man ikke så meget over, hvad det egentlig er. Nej. Så det var egentlig alt for den her video. Det kan være, der kommer en... det kan være, vi laver videre på den en anden dag. Ja, det. Jeg skulle det også ske lige meget. Ja. Vi ses i næste video. Hej. Husk at like og abonnere og kommentere. Hele lortet. Ja, hele undtagen og dislike. Ja, det må man ikke. Nej, det er ulovligt. Ja, det er ulovligt. Vi kan ses.